What's up, guys? Jeg er tilbage. Babe. I'm back, bros. Okay, bro. Jeg er tilbage. Jeg kom til at spille det her alene, uden jer. Undskyld, fordi jeg kom til at glemme jer. Men jeg er her tilbage, guys. Jeg savner jer allerede for 2 timer, man. Jeg var derude for 2 timer. Så ja, bro, guys. Jeg har savnet jer. For jeg har ventet at spille det her med jer. Men der er stadig ikke nogen, der adder mig endnu. Det er fint. Det er så fint. Jeg er ligeglad, hvis der er ikke nogen, der adder mig. Jeg har det bare sjovt. No, I don't wanna be a seeker. I wanna be a hater. Billie Jeans, not my love. She just a girl. I am the one. Billie Jeans, not my love. Så der kommer en lille update. Please. Oh man. Jeg skal vente for 40 sekunder, og så kan jeg komme ind i serveren. Ja. Så er det syg. Oh my god. Syg. Ja, det gør jeg her. Double backflip. Men kan jeg ikke lave en backflip? Jeg havde en backflip en. Man. Nu er den væk. Switch your avatar to play on. R15. Hvad det? Det ved jeg ikke mere. Jeg håber I ved det. Har du vandt? Okay. Well. Hej. Hej. I don't know. Bro, han er så sød, ham der siger hej. Hej. Og nu. Billie Jeans. Billie Jeans, not my love. She's just a girl. What's up? I am hungry. Nå, han kommer fra en anden sådan til, jeg er sulten. Ja, det er fint. Det er fint, hvilken land man kommer fra. Ligesom jeg kommer fra Palæstina, det er jo fint. Det er lige meget, hvilken land man kommer fra. Men hvis der er nogen, der griner af din land, bare glem den. Bare vær dig. Sådan. Bare vær dig selv. Bare glem de der dumme mennesker. Sådan. Bare driller om din land. Bare glem dem. Det er fint, guys. Bare glem det. Gosh. Så jeg kan gemme mig sådan her. Big color her. Og så... vi ved. Og så bro. Okay. No. Nej. Vi er lige derovre, guys, bro.